Halløj folkens, og velkommen tilbage til Be Happy. Jeg vil gerne med at starte med at sige undskyld for mangel på episoder. Som I måske har lagt mærke til, så har der ikke været nogen episoder de sidste 2 uger. Jeg beklager det meget, men der har simpelthen bare ikke været mulighed for mig for at optage, da det har larmet af helvede til i baggrunden, fordi min nabo er i gang med at få et køkken. Og på grund af mine mærkelige optagetidspunkter, så har det simpelthen gjort, at når jeg har haft mulighed for at optage, så har de haft mulighed for at larme. Ja, sådan er det jo desværre engang imellem. Det er krat et kæmpe træ. Super. Som I kan se, det ser lidt anderledes ud. Jeg har grindet lidt, fået nogle mopheads. Det er meget, jeg har grindet, det er bare lidt. Nå. Der. Satans. Og så har jeg fået det her nedsunket. Så man kan gå rundt om sådan her. Meget enkelt. Og slå op. Det eneste, der kan skade en, det er creeper. Ved at springe det hele i luften. Så det er jo stadig negativt. Man kan ikke komme ud, så det er faktisk ikke så slemt endnu. Men nu er vi tilbage til Be Happy. Og der er jo ikke sket så meget andet. Jeg har grindet lidt. Eller jeg har ikke grindet, fordi det hedder det ikke i det her spil. Det jeg har gjort, det er sådan, jeg har ventet. Det er det største drawback ved det her spil. Det er al den ventetid. Bare stå og vente og vente. Nå. Men vi har nogle ting, vi skal have kigget på i dag. Noget at se. Vi skal bruge bare dem. Der, sådan der. Og så gør vi sådan der. Så har vi tricks. Ikke tricks, men tricks. I ved, hvad jeg mener. Så magic. Wand of the Forest. Goddammit, jeg mangler en mere. Typisk. Jeg var lige sikker på, at den var der. Sådan. Jeg har ikke lavet mig om til tricks endnu. Der, sådan. Manual som tak. Så får jeg Wand of the Forest, Wand of the Forest, Wand of the Forest og Wand of the Forest. Okay, jeg kan selv vælge. Er det bare farve? Jeg tager den der. Okay, ja. Super. Den skal jeg bruge der. Vi går lige op og sover, fordi som I kan se, så er alt ikke blevet lyst særlig godt op endnu. Ja, sådan er det jo. Det er nat, hvorfor kan jeg ikke sove? Sådan. Nå, men det er ikke den eneste quest, vi skal have turnet ind. Hold da op, hvor de producerer godt. Super. Fordi, som I kan se her, så har vi der og der. Og så skal vi nemlig her tilbage. Der. Manual submit. Jeg skal den ned. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt jer det. Men jeg er kommet til at smide den der ud over borderen. Så vi kan ikke klare den her. Det kommer til at irritere nogle af jer. Ja. Rigtig meget. Så den står og blinker, og vi kan ikke fulde basic quest. Arme lille idiot. Men sådan er det. Hold da. Og det bliver ved. Jamen det er fint. Det klarer jeg ikke over. Kun nogle andre, der bliver ved. De fleste af dem. Nå. Men for uden det. Vi har nemlig også andet, vi skal. Vi skal i gang med Be Restaurant.
Lige præcis. Vi starter med den der. Lad os se, hvad skal vi vælge? Som I kan se, så er jeg gået i gang med Industrials. De er meget dejlige, de producerer hurtigt og det hele. Og vi har stadig almindelige, lad os se. Det her. Vi har stadig et Industrial. Vi har ikke flere almindelige apiaries, har vi? Nej. Så tager vi simpelthen nogle almindelige apiaries den her gang. Holder vi det balanceret. String kom. Så tager vi Industrials der. Jeg bliver altså aldrig træt af den lyd. Det er det, hvis andre gør, men det gør jeg i hvert fald ikke. Sådan. Så har vi fået... kan jeg vide, hvad vi skal til at lave nu. Lad os se, vi har fået mutagen producer, advanced mutatron, flere apiaries, industrial apiaries. Lad os se. 2 common princesses and 2 cultivated. Og så har vi flere automation upgrades. Nej, vent. Se, hvad gør du? Det ved jeg ikke, det finder ud af. Prøv at sætte den kun i 2 af dem. Sådan der. Vi smider en... Det beklager jeg meget. Lad os se. Lifespan, production upgrade. Production upgrades, kan vi godt lide. Vi smider en der, automation der. Og en automation der. Så ser vi, hvordan det går. Der. Og der. Lige præcis. Der er en, der står. Nå ja. Der. Stringy combs. Forest meadows cultivated. Now it's time for diligent drones. Just like the same quest as before, but now it's stringy combs. Okay, så lad os se. Vi skal finde en diligent drone. Jeg håber, at jeg har en diligent drone. Jeg har en diligent drone der. Jeg skal jo bruge ikke kun en diligent drone, men jeg skal også bruge en diligent queen. Ja. Så det bliver spændende. A task where the player needs specific items. Ja. Lad os se. Der er hernede, der er en, der hedder Store. Ja. Så jeg skal finde en diligent ender. Okay. Der. Så det bliver lidt besværligt. Jeg finder simpelthen lige ud af, hvordan vi får os en diligent princess, og så vender jeg stærkt tilbage. Ja, okay. For... okay, derfor. Ja. Men jo, jeg finder ud af, hvordan vi får os en diligent princess, og så, som sagt, så vender jeg stærkt tilbage. Så vi ses lige om lidt. Jeg har ikke fundet ud af, hvordan vi laver en diligent queen endnu, men vi finder lige på noget andet nemlig. Som I kan se, så har jeg lavet lidt om heroppe. Der er ikke nogen industrial apiaries mere. Der er kun de gamle solar panels. Det er 5.
Jeg er ved at tage de forkerte. Det er de der, vi vil bruge her. Sådan. Fordi det her kommer ikke til at have brug for særlig meget energi i forhold til. Og som I kan se, vi har også brugt de gamle flux ducts i stedet for energy flux. Redstone energy flux ducts. Det er svært at sige, okay? Så. Men det er simpelthen fordi, at vi vil lave en lille ændring hernede. Lad os se her. Sådan der. Og så skal vi prøve noget helt anderledes. Jeg havde helt glemt, jeg havde den her. Ja, man får nemlig mere. Og sawdust, juhu. Man får nemlig 6 af gangen, i stedet for 4. Og det kommer jo til at hjælpe os lidt, fordi at, vi skal lige have lavet noget her. Om lidt. Fantastisk. Vi tager også lige de der med. Vi laver den der op til sticks. Sådan. Og crafting table. Er det sådan der? Ja. 20 er ikke nok. Vi laver lidt flere. Sådan, før. Det lyder meget bedre. Fordi at vi laver lige lidt om her. Skal vi også lige hurtigt tømme farmen. Det lyder som en endermand. Jeg tror det er den første endermand jeg har hernede. Jeg havde helt glemt hvor mange forskellige mobs der spawner i de her modpacks. Så lige før der så jeg en... Det larmer ret meget godt, ikke? Sådan det. Sådan. Men før der så jeg simpelthen en blå slime og tænkte, hvad ind i helvede er det? Og det er jo selvfølgelig en Galetanius slime, hedder det. Som giver sådan nogle der. Jeg ved ikke mere om det. Det er bare hvad jeg ved. Jeg synes bare det er sjovt at se anderledes andre mobs. Det er jeg ikke helt vant til på den måde. Så. Lad os se hvad her. Der. Ja. Ja, jeg får jo sticks når der falder en enkelt witch ned eller to. Hvor vi skal bruge så langt mere. Men det er okay. Det er ikke der jeg vil starte endnu nemlig. Så 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det passer ikke helt. Hvad hvis vi gør hvad femte? En, to, tre, fire. En, to, tre, fire, og så 5. Det passer ikke. Nå. Så gør vi sådan 1, 2, 3, 4. Sådan kan vi til gengæld gøre det. Er det så bedre ud? Så sparer vi lidt fence på den måde. En, to, tre, fire. 4. Så. En, to, tre, 4. En, to, 2. Sådan. Så kan vi starte det. Vi skal bruge noget af... Ikke det her. Ikke det der. Lad os se, der er noget der. Og så skal vi bruge sådan en der.
Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge den her til endnu. Men det gør jeg. Den der. Der. Okay. Så hvis vi placerer den der og den der. Det gør vi ikke. Det er lige lovligt tæt på nemlig. Så vi gerne placere den. Der. Så kan vi placere. Hvad er der i dig? Der er Rockies. Der. Den er fin. Og den skal lige bruge noget energi selvfølgelig. Og så har vi Water Meadows. Der. Og hvad skal du bruge? Hostile Environment. Men det var heller ikke den, jeg vil sætte op der, sådan set. Så. Der, Meadows. Så. Den får brug for noget. Ja, den stopper. Lad os se. Jo. Det er jo sådan set, fordi at vi skal bruge en der. Der, og så gør vi sådan der. Så ja. Der. Så får de energi igen i hvert fald. Mangler. Den der er i gang, kan jeg se. Det er okay. Ah, okay. Det er det, automation gør. Men det er fint. Vi går lige hurtigt op og sover. Når det bliver nat, åbenbart. Kom så. La di di da da di da. Hey, jeg kan sove. Det jeg så havde tænkt mig, det var at ligge sådan der. Og så gør vi sådan der. Og sådan der. Og vi smider selvfølgelig noget mere af den der på. Og den der. Sådan. Okay, den gør altså et eller andet. Og der er ikke noget der i endnu. Og det jeg så vil gøre, det var sådan der. Den der passer mig fint. Eller hvad hvis vi kan vi det? Sådan der. Og sådan der. Og så laver vi nogle stærs der. Så. Har vi flere stærs tilbage? Vi har 2. Det er nok. Det er ikke meget, der sker, men der sker noget. Sådan der. Og sådan der. Det her det er bare lige for syns skyld lige nu. Fordi så kan vi nemlig prøve at se, om vi kan placere de der. Og så gør vi sådan der.
de skal vende ens, kan jeg se. Ellers ser det virkelig mærkeligt ud. Sådan. Så vil de gøre sådan der. Tager jer ud. Og smider jer ind. Det er stadig hostile. Kan jeg vide, hvad det er, der er hostile ved det? Machine or inhabitants cannot work in this biome. Hvad hvis vi så... Hvis I får lov til at hygge jer helt for jer selv herovre. Der. Ja, det er fordi, jeg faktisk har haft nogle problemer med, at de føler, at det er hostile. Og det bliver de ved med. Så det skal jeg have fundet en løsning på. Heldigvis var det først, da alle mine damecodes var færdige. Jeg synes, det er godt nok, de går ind og bliver lidt problematisk. Ja, sådan kan jeg også gøre det. Altså, enter der. Men super, så det her bliver lige til vores queens, til vores bier her. Den der vil gerne have der. Det gør de sådan der bare for hyggens skyld. Fordi at de der Rocky drones, de vil gerne have, at der er mere sten omkring det. Og jo mere sten, jo hurtigere går det. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvordan vi laver, hvordan vi skaffer os en Diligent Princess. Men det bliver jeg nødt til at finde ud af til næste gang, desværre. For tiden er faktisk ved at løbe fra mig i dag. Men inden det, som I kan se, jeg har smidt en Cultivated Princess herind. Og det giver ret godt. Jeg sørger for at AFK lidt til næste gang, så vi kan få noget mere. Men inden da, så skal vi lige have gjort sådan der. Fordi at vi har lige den her quest. For at se, hvad vi får. Det er mange. Lad os se, vi tager Industrials. Jeg kan godt lide de Industrials. God satans. Vi skal også bruge Stringy Combs. Stadig finde ud af det. Nå, okay. Vi nåede da lidt videre med den. Og som I kan se, så er jeg i gang med Mundane Combs'ene. Med at skaffe dem. Lad os se, er der andet, vi lige kan. Og en Simmering Comb. Nix. Vi kan ikke lave nogen centrifuge endnu. Jeg ved ikke, hvordan vi laver for Stringy Combs. Ja, okay. Til at sige for the breeding. Var det? Det var ikke den, jeg tænkte på. Hvor er du? Der. Nej, det var store resources. Der. Okay. Nå ja. Jo. Jeg er i gang med at se, om jeg kan få skaffet nogle flere spider eyes. Det er desværre ikke særlig mange spiders, der spawner derinde. Så det går meget langsomt. Men forhåbentlig til næste gang, så der håber jeg på, at vi har nogle spider eyes, så vi kan få nogle hvad I end hedder, spidery princesses. Jeg ved ikke, hvad vi gør med dem, men det finder vi ud af, vel? Lad os se. Og så kan vi feathers, det ved jeg ikke, hvordan vi skal få. Gunpowder. Ja. Gud, man skal sikkert bruge mere end det, eller hvad? Lad os se, hvor meget gunpowder har jeg. Der er vi næsten en stack. Så hvis det kun er det, så... Og... Hvor langt er vi med jer? Der er vi ikke så langt. Men den åbner op for den der, det var feathers. Den får vi ikke lige lavet. Den kommer blaze rods. Gas tears. Og hvor mange? 32. Det er spændende at se, hvad vi gør med alle de her. Og clay. Nice. Ja, jeg har bone meal, men jeg kan ikke rigtig bruge det til noget nu.
Fordi jeg skal lige slime balls og alt sådan noget. Yes. Nej. Men jeg vil læse op på en helvedes masse indtil næste gang. Og så ser det her meget forkert ud. 1, 2, 3. Der, sådan. Og så vil jeg se, om vi kan komme op med en idé til, hvordan vi kan gøre stedet lidt pænere. Det kunne være lidt rart. Vi kan lige slutte af med lidt mob spawner-leg her. La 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 la. Yes. Nå. Men jo, næste gang. Jeg har forhåbentlig fundet af, hvordan vi får lavet Diligent Princesses. Finder ud af, hvordan vi kan gøre stedet pænere, som sagt. Og jeg har stået og fanget os lidt flere mob drops, så vi kan se, hvordan at resource-bier virker. Men indtil da, så vil jeg sige tak, fordi I gad at se med. Og håber, I kan tilgive, at jeg har været væk i et stykke tid. Ja. Men så er der ikke mere at sige end hey ho, og have en rigtig dejlig dag. Vi ses.